Feltet kommet på besøg hos Ceramic Speed i Holstebro, og vi er inde på administrerende direktør Jakobs kontor. Og Jakob, kan du fortælle historien om, hvordan Ceramic Speed startede op? Det var noget med noget rulleskøjter, kan jeg forstå. Det er helt korrekt, ja. Tilbage i 90'erne, der kørte vi alle sammen på rulleskøjter. Det gjorde de fleste af os i hvert fald. Og der var sådan meget, meget polemik omkring ABEC ratings i kuglelejerne. Og sportsbutikkerne, de var rigtig gode til at fortælle, at ABEC 1, det var det dårligste. Det passer ikke helt. Det var dem uden ABEC rating. Og ABEC 9, det var så det bedste. Det sjove det er her, der har sådan set 5 hjul med 5 ABEC 5 lejer i. Det vil sige, der er 10 lejer i alt. Og hvis man sætter dem i gang med at køre, så kører de vidt forskelligt. Så det viser jo meget godt, at ABEC det ikke har særlig meget med, hvor godt et leje det ruller at gøre. ABEC det har noget med præcisionen af lejet at gøre. Så helt kort fortalt, så kan man sige, her der har man det første her, et almindeligt leje, som er sat op til det, der hedder aggressive. Så har man et fitnessleje her, som kører lidt bedre. Den med den blå tætning, det er sådan et industrileje, men med rigtig hård tætning i forhold til højtryksspuling. Det sidste leje her, det næst sidste leje, det er almindelige frikterende gummitætninger, som også er det, man finder i en cykel. Og det sidste hjul, det er så monteret med Ceramic Speed leje. Imponerende. Så der er sådan forholdsvis stor forskel. Så når man kommer fra at det er en standard på ens rulleskøjte, det er en lidt ældre rulleskøjte fra starten af 0'erne af, der kører alle lejerne kører bare, som man lige har set hernede. Så har man meget, meget svært ved at forstå, at man på en cykel skal have et leje, der ikke kan køre ret meget bedre end det her. Og jeg kan forstå på dig, at starten med rulleskøjterne startede i en lille lejlighed, og så tog det ellers fart derfra. Fortæl lidt om det. Ja, jeg arbejdede jo 5 år for en af de helt store kuglelejeproducenter i verden, den næststørste faktisk. Men vi kunne ikke rigtig blive enige om potentialet, hverken inden for cykler eller for rulleskøjter. Det var sådan et par år efter, jeg satte min sidste verdensrekord i 24 timer, der begyndte jeg at skrue lidt på cykler også. Og fandt ud af, at lejerne på en cykel ikke var specielt imponerende, når man kommer fra noget, der kører super godt. Så ja, jeg så et gigantisk potentiale, også fordi jeg vidste, at de her keramiske lejer, de havde meget, meget længere levetid end stållejerne. Så jeg havde base i en lejlighed, 3. sal, og begyndte så småt at få nogle forhandlere rundt omkring, men med den her store mastodont, der fungerede det bare ikke. Så i 2004, der startede jeg Ceramic Speed, tog rundt til nogle forhandlere, cykelforhandlere, som jeg heldigvis kendte. Der var nogle cykelryttere, som også købte produkterne. Der var heldigvis også en del amatører blandt kunderne, som begyndte at bruge lejerne i industrien. Så lige pludselig var der en industriafdeling også af produktet. Så det var ret fantastisk. Og så derfra, og så til hvornår I tegnede kontrakter med nogle sponsorater? Ja, de første sponsorater, dem lavede vi faktisk i 2001 og 2002 med CSC Tiscali, da jeg var ved den her store lejeproducent. Og det var fedt, da jeg var med til Tour de France i 2001, der havde jeg sådan set en forventning om, at i løbet af 3 uger, så havde jeg landet en aftale med 10 eller 15 cykelhold. Problemet det var bare i 2001, der kunne man optimere på så meget andet. Der var det ikke kun det mekaniske udstyr, der var det lige så meget det humane udstyr, der blev optimeret. Ja, det er klart. I har jo heldigvis et rigtig godt navn. Hvad er det, der gør jer til det bedste inden for lejre? Vi er totalt kompromisløse, når vi bygger vores lejre. Vi vil have de bedste råvarer, vi vil have de bedste medarbejdere. Så de kugler, vi køber, der kan man købe nogle kugler i Fjernøsten, som koster en 1/5 eller en 10. Og det har ingenting med hinanden at gøre, ud over navnet. Jeg vil tro, hvis I laver en artikel med cykelproducenter, så vil de sige det samme om kulfiber, at det findes i så mange forskellige udgaver. Og det er forbrugerne også efterhånden ved at finde ud af, at der er stor forskel.